Hej. Vi er på vej til Danfoss Universe. Ja. Det er altså et dårligt kamera, fordi at det er på mobilen. Fordi at Maja kan ikke teste Canon med hele vejen til Danfoss Universe. Det er så ret stort. Det ser godt ud med temper. Og lige nu der sidder vi i bilen og venter. Og holder pause. Der kommer en masse biler. En masse spændende biler. Jeg kan faktisk godt lide, at fugler, det minder mig om en båd. Ja, det minder mig om havn. Mm. Måske jeg har taget for meget tøj på. Jeg smider bare sjovt. Take it easy. Skala FM. Ja. Hvordan kan det være så kedeligt at sidde i en bil? Spørger jeg bare. Vi har taget lidt med. Headset. Gummi. Den her, der er jo en stor bil. Den er her. Fordi at ham her, han er bare lækker. Han er bare rigtig lækker. Ja, jeg smadrer min mobil, men Det er Damon. Damon. Der. Er drevet af hævntyst og jagter bruderen, som forrådte ham. Det gjorde han ikke. Han forrådte ham ikke. Det var ikke med vilje. Solbriller. Jeg vidste ikke, hvad han gjorde. Jeg har ikke nogen solbriller, det skal vi skaffe mig. Jeg vil godt købe solbriller med dig. Vi skal også købe halskæde. Og ring. Nu kører vi videre. Vi ses, når vi kommer til Danfoss. Nej, aldrig i livet med dig. Jeg er faldet begge to, at det her var for sjov, men jeg er faldet og fuck det, jeg ringer til dig. Hvad er den blå kuppel? Er du ikke været her før? For jeg mister balancen. Jeg tror, jeg er faldet for dig. Længere ud i det. Uden en faldskærm, jeg lover, hvis du springer med, så griber jeg dig. Jeg skør i mit hoved, kan ikke stå imod. Måske det er bilet i mit blod. For jeg mister balancen. Jeg tror, jeg er faldet for dig. Godt op ad bakke. Du styrer, Mille. Ej, hvad er det her? Ej, det er sundhedstjek. Vi er 8-18 år. Bum. Hvad? Ja? Hvad for? Oh my god. Se, har bare sundhedstjek over det hele. Hey. Værsgo. Så skal vi se Mille Chip.
Jeg kom så. Det er virkelig ondskabsfuldt, den lille robot der. Okay, gør det klar, så trykker jeg. Så. Så lad mig. Se der. Det er Mille. Vi er inde i en blodår. Ej, det er så for klamt det der. Så går vi videre. Bam! Ad! When your body became your enemy. Ad, det er, ham der, han er god. Når din krop bliver din fjende, godt at vide. Ej. Ej, hvad er det? Nå, nej, det har en lige kommet. Nej. Der var den. Er det spændende, Mille? Nej. Det er bare lige øjnene, man gør. Fuck, det lød fedt. Det lød fedt derinde. Kom, så går vi bare. Hej. Vi sidder på restaurant nu og skal spise. Søde små cola. Søde små. Vi kan godt lide cola. No. Wow. Vi sidder på... Så er det stoppet den. Ja, vi sidder bare og skriger. Kom, vi skal få den til at drikke vand igen. Au. Shit. Det er virkelig svært med en. Skal lige her. Øj. Den er klamt. Rimelig klamt. Jeg tror bare lige, jeg er gået over for at gå efter. Det står lige der. Jeg fik øjnene fra Men det gør jeg også, men det er der ikke mere. Vi er blevet væk. og vi ved ikke, hvordan vi kommer ned. Vi har virkelig problemer. For svømmer. Jeg er virkelig svimmet og virkelig spist. Hej Mille, jeg synes... Nu stopper vi. Nu drejer vi igen. Så. Jeg tager ikke billeder, jeg filmer mine billeder. Nu skal du passe på. Fart. Nej, det kan han. Jeg ved det ikke. Så. Nå, Mille flækkede en negl. Au, for fanden, det må egentlig gøre ondt. Men nu ser det som om, så kan man bare sådan flækket nej. Nå, nu er vi hjemme. Du er hjemme. Og mig igen. Men vi skal videre igen. Men vi er næsten hjemme. Men vi vil gerne sige farvel. Vi skal bare dreje Farvel. Farvel. Farvel.